drengene. Vi laver pizza, bacon, og vi har en fanta. Først af alt skal man have en X-ray. Skål. Moin du. Kan du Så skal man fandme åbne pizzaen. Ja, jeg bruger en lommekniv. Det var en, han købte op på et lommemarked. Ja. Det er sikkert, vi brugte til at proppe op i røven og flækkede den op. Ja, det er nemlig prøvet op i røven. Så har vi også lige Fanta til maden, men X-Ray. Det er ikke min den her, men jeg bruger lige X-Rayen til maden. Fordi skal jeg lige have et eller andet drik til maden, ikke også? Og vi skal også lige have det der bacon, ikke også? Vi har lige snydt lidt. Så vi har taget det ud af pakken. Som alle de andre YouTubere, som der laver bacon. Som tør lige hænder her. Fordi det er lidt fedt. Det skulle da få plads med det. Der er grøntsager på. Jeg tror lige, jeg sætter den her væk, fordi den er lidt for varm. Ja. Den damper, det er balhan. Eller det er lige meget. Åbn lige ovnen. Jeg har lige en pizza der skal smage. Hvad så med den anden, Mikkel? Kan noget være derinde? Sorry. Så er pizzaen inde, mand. Det er også lidt at snyde lidt, fordi vi køber frys. Nå ja, for helvede, vi skal også have frikadunser. Det er også nogen, der er lavet i forvejen. Til sidst så finder vi et fedt svin, der skal smage på det. Jeg ved, hvem det fede svin det er. Det er mig, der er det fede svin. Du skulle da tynd. Eller jeg vejer næsten 50 kilo. Jeg er ikke engang... Jeg vejer over 50 kilo, Michael. Ja, du har også flere muskler. Ha! Og forresten, så hedder jeg Malte. Han hedder Michael. Ja! Han er 13, bliver snart 14. Og jeg er 13 også. Og bliver 14 først om lang tid. Der går 2 bøsser. Så det er faktisk den ene af en pige, og den anden af en dreng. Gå lige ud til dem. Og vi filmer på iPhone. Vi skal have Pizza! Pizza! og bacon. Og kylling. Nå, vi vender lige tilbage lige om lidt, ikke også? Fordi vi skal lige komme i gang. Vi nåede ret meget længere, men vi har fået tallerkenen frem, og vi har fået rykket bacon, og vi skal lige sætte den tilbage igen, fordi den var lige ved at brænde på, ikke også? Så har vi det på plads. Jeg ved, hvad vi skal have på, Malte. Hvad? Vi skal lave en challenge. Det er sådan en skæfuld. Vi har brevet den Danmark egentlig. Brian. Han hedder ikke Brian. Ja, han hedder Brian. Jamen, man siger Brian fra Danmark. Salat mayonnaise på. Ej. Hvad fanden er det? Tomater. Jeg ved, hvad vi skal have på. Nå, nu tror jeg, vi skal Hvad er det for helvede? Michael, her, tag lige telefonen. Ja. Michael, vi kan begynde at lave mega mange vlogs og sådan noget. Vi skal fandme ned med. Michael, vi kan jo begynde at lave mange vlogs, fordi du har ligesom din telefon og sådan noget. Cheddarost. Skal vi ikke have det, Malte? Hvis du gerne vil have det. Jeg lige smør ud. Nu kommer der bacon også. Han starter baconen. Det er dejligt. Kommer så allerede sammen. Man kan se det. De bliver grå. Jeg tror ikke, de skal have meget mere end... De skal ikke engang have 2 minutter. Det bliver noget begyndt at springe. Ja. Og det skal på vores pizza. Okay, vi kommer videre snart. Pizzaen er i gang. Bacon. Nam nam. Malte han laver en frikadelle sammen med en bolle med bacon. Det er mig, der skal have det. Den her frikadelle indhullet af bacon. Fuck, det smager godt. Nej. 4 tommer op. Så er de klar. Yes. Bacon. Skal vi lige hælde noget cola? Eller ikke cola, noget Fentex og Tex. Og hvis I også Og en ting til. hvis I også vil Vi lave, bliver ikke sponsoreret. Vi betaler det selv. hvis I selv vil, Eller også lige op til mig. hvis I selv vil lave det her, så koster det faktisk ikke så meget. Det koster faktisk 68 kroner. Det er faktisk ret billigt. Eller i hvert fald der, hvor vi købte det. Eller hvis I ikke vil have X-ray med, så koster det 14 kroner mindre.
hvis I har. Og hvis I ikke vil have den der, så 10 mindre med.